Champions League eller EM? Champions League. FIFA eller Call of Duty? Call of Duty. Sverige eller første division? Første division. FC Barcelona eller Liverpool? FC Barcelona. Styrketræning eller løbetræning? Styrketræning. Copa Mundial eller Adidas Predator? Det bliver en Predator. Genpres eller possession? Genpres. Lav mad eller stå for opvasken? Lav mad. Gulddreng eller alfabet? Det bliver en gulddreng. Klasse.